Hej og velkommen til anden del af vores workout om Magnus og Myggen, den store skattejagt. Grunden til, at den stoppede sidste gang var fordi, at der var noget med sådan noget USB. Noget, så... Og min telefon og sådan noget. Så vores workouts fremover, det bliver nogen på små 10 minutter. Og så ved vi også, at vi kan uploade dem. Så det bliver i mange dele, men stadigvæk, I får det hele. Nå, det rimede endda. Og jeg har skruet lidt ned for lysstyrken, så kan det være, at I kan se lidt bedre, hvad der foregår. Vi trykker på stjernen, der er her i bordet, og så kommer der en lille nøgle, som vi så lægger hernede i. Så lige her under benet, der er der et elastik. Eller en elastik, som der er nogen, der siger. Så åbner vi den her, og så kommer der alle mulige planeter op, og det er planeterne i solsystemet. Så skal vi placere dem. Og den første, det er Merkur. Så kommer Venus her. Og så Mars, det er godt nok nummer 4, men den sætter vi lige på, fordi det er lidt svært at komme til for jorden. Og så nummer 3. Så kommer der det store stenbælte, men så kommer den. Den her skal sidde i midten. Den der. Og Pluto skal... Kan du så holde op? Pluto skal sidde der. Og Neptun der. Så, det var det, der skete i det her rum. Ikke så meget andet. Men der er en bog herover, hvor man kan lære noget om solsystemet og sådan nogle fakta og sådan noget. Men vi går tilbage. Og så skal vi ind i værelset herover. Et flot værelse. Se alt det spændende legetøj. Ja, det er nok Grevenes gamle værelse. Og der er en Thomas og Tim plakat lige der. Lidt sjovt. Men vi åbner den her skuffe og lukker den igen, og så er der en lille nøgle her nedenunder. Og så skal vi have heroppe i blyantsholderen, er der sådan en holderdims. Et håndtag, kan man vel sige. Så nede under reolen en y-gren. Og så herinde i en af bøgerne på hylden, der er der en papirslap. Og så der er det øjeblikket. Det er glemt øjeblik. Så kommer vi dernede i. Og så går vi ud igen. Så i næste rum. Et værelse? Tror du, det er Grevens? Det er et gæsteværelse, Magnus. Man er glad for, at man ikke er gæst der. I skuffen her, den åbner vi, og så ryger der en papirslap ud. Der. Og så herinde under stolen eller kommoden. Jeg ved ikke helt, hvad for en af dem det er, men der er der et håndtag. Og så heroppe, der er der en blå bog op på hylden. Og så prøver vi lige at se her. Det sker der ikke noget ved. Der er noget ved den. Og hvis man ikke hørte, hvad der blev sagt, så kan man trykke hernede igen. Så gentager de. Og så kan man lave noget sjovt. Prøv så lad os se. Vi trykker på natbånden. Hvor uhyggeligt. En usynlig mand. På toilet. Nej, hvor uhyggeligt. Og sådan der på gæsteværelset. Ja. Hvem giver deres gæster et hjemsøgt værelse? Der var det glemt øjeblik herovre. Sådan. Og så skal vi videre. Vi går ud igen. Og det er egentlig utroligt. Prøv at se, hvor små de er. Prøv at se, hvor små de er i forhold til alt det andet. Altså Myggen, han er temmelig stor i forhold til at være myg. Men Magnus er lige lovlig lille. I forhold til andre steder, hvor han er. Der skal vi herind. Se en rar stue, var Myggen? Ja, mund ikke. Altså lige bortset fra det blonde skin der. Ja, sikke nogle bisser. Ja. Og det er egentlig godt sagt, Magnus, for der er et viskelæder lige nede mellem tænderne på den. Det må... Viskelæder må smage klamt. Lad os undersøge, hvad vi har fundet. Men som de siger heri, der kan man nemlig trykke, og så få noget at vide om den. Og så siger de, Det er et viskelæder med et billede af en rose på. Det dufter også af roser. det kan være, at den også troede, at det også smagte af roser. Smager rose godt. Har ingen anelse. Men så er der er en grøn flaske her på bordet. Den tager vi med. Det er en af de meget vigtige ting. Altså, alle ting er vigtige, men der er nogle ting, der er vigtigere end andre. Og den flaske er især vigtig.
før vi kan gennemføre. Og så, her skal vi over senere, men der er et spøgelse lige nu. Men vi kan lige så godt lade os blive jagtet ud. Ja, hvorfor ikke? Ja, nu hvor vi har fundet alle ting. Et spøgelse! Hjælp! Der er ganske vist også et glemt øjeblik derinde. Det er der faktisk i alle rum, men vi kommer tilbage dertil. Så der tager vi det. Jeg kan ikke huske. Nej, jeg havde ikke fundet. Det er lige hernede. Snydepels. En trappe til næste etage. Og et grønt spøgelse. Pas på! Nu smider det med dødningehoveder. What? Jeg flytter mig da bare. Farlige ting. Altså, prøv lige at se de stakkels dødningehoveder. Prøv lige at se, hvordan de ser ud. De må have rigtig ondt i hovedet. Ja. Men det er da også lidt scary, at den smider med dødningehoveder. Er Seriøst. der virkelig så mange, der er døde her? Gisp. Jeg vil ikke være tryg ved at sove der. Nej. Hvis der både er spøgelser og døde mennesker. Ja. Så her er der... Den dør ser solid ud med alle de søm. Jeg tror ikke, det er søm, Magnus. Det er snarere pynt eller måske noget helt tredje. Der står noget på sømmene. Du skal nok trykke sømmen ind i den rigtige rækkefølge for at låse døren op. Okay. Den rækkefølge står her i runebogen, så vi bruger forstørrelsesglasset på. Bog om runer. Og så her så står koden, og det er altså M/P FR/. M/P FR/. Så vi skal, og man skal kigge meget tæt på for at finde det. M'et er her M. Og så det er lige meget hvilke af sløjferne man tager. M/P FR/. Der er åben, Mikken. Men vi skal så ikke derind endnu, fordi der er der bare et spøgelse. Men ja, vi går derind senere. Så sparer vi også tid. Nå. Nu skal vi så ned i drivhuset. Og det er herinde. Hey, stop så med den uhyggelige musik, vi er ude. Køkkenet er meget hyggeligt. Ja. Det er da heller ikke noget uhyggeligt sådan musik. Nej. Det tog godt nok lang tid at gå igennem den der. Et glashus. Der er et drivhus. Der både er gurker og tomater. Og den store der. Pas på! Det er en kødædende plante. Nå. Jeg tror, vi bliver nødt til at stoppe nu. Og så i vores næste walkout, der kan I så se, hvad det er, der sker med den der kødædende plante. Farvel. Hej.